Jeg har lige fået besked på at vise rundt her i 10 minutter. Og Kamusinda Farm, hvad er det? Det er et landbrugsprojekt, som er startet af mig, fordi at jeg vil gerne udvikle landbruget her i Uganda. Her i Uganda der er landbruget jo meget sådan baseret på, at man producerer lidt til eget forbrug, og så kan man leve lidt af det. Sådan noget, der kaldes subsistenslandbrug. Problemet er, at så har man ikke råd til skolepenge, og man har ikke råd til medicin og sådan nogle ting, man får brug for. Så jeg vil gerne lære dem noget kommercielt landbrug. Og så er vi kommet i gang med nogle forskellige ting her. Så nu har vi, herinde har vi nogle kyllinger. Så vi er ved at prøve at lave nogle kyllinger til noget godt smørt kød. Så de her kyllinger, de er simpelthen klar til slagtning. Og vi er sådan ved at finde et marked nu. Vi har fundet et hotel inde i Massaky, som vi kan tage nogle kyllinger. Så skal I se, at vi har nogle træer her. Vi har haft gang i et træplantningsprojekt. Og der er stadig nogle træer, der ikke er plantet endnu. Det er bare lige det sidste, der er tilbage her. Vi har købt 550 planter. Men den her stald, det er altså den første bygning, vi har bygget. Og stalden her er bygget til gris. Og så for at udnytte pladsen, så har vi så puttet kyllinger ind. Så det her, det er faktisk bygget til en grisesti. Men kyllingerne, de kan jo godt være. Så hvis I kigger herover, der har vi gang i en masse folk. Det er fordi, at der er en sponsor, der har givet en ko. Så er vi jo nødt til at begynde at bygge en stald. Så vi har bygget en stald, så vi har plads til 7 køer her. Så den er sådan lille 8. Og der har vi en første ko. Ja, det er sådan en rød ko. Så den skulle være resistent over for de der. De har sådan nogle tikfluer her, som er problemer. Den brøler godt. Ja, den er ikke så. Den savner nok sin familie nu. Så her der har vi en gris. Ja. Og det er nogen, vi fandt sådan en mand, som havde en datter, der var gift med en svensker. Og derfor så har han fået importeret nogle svenske grise. Så det her, det er nogle krydsninger af noget svensk grise, og så er der noget keniansk i det også. Så er der også nogle af dem, der er lidt lokale i. Men vi er ved at teste dem, og vi har fundet ud af, at der er nogle af dem, der er rimelig gode. Så dem vil vi arbejde videre på. Så har vi nogle geder. Det er igen en anden sponsor, som synes, det var en god idé at købe nogle malkegeder. Det her, der har vi nogle 50%. 50%? Hvad betyder det? Det er 50% ren race og 50% lokal. Så har vi så herhen, der har vi en gedebuk, der er 100% malkerace. Hvor mange geder er der, siger du? Altså der er så 5 geder, så er en lokal. Okay. Den der, den giver noget mælk, ikke? Jo, den giver lidt mælk, det er ret meget. Den er ved at stoppe nu. Det er også 50% mælke. Det er det der. Vi regner med den der med kids. Så herinde, der har vi bukken. Det er bukken? Det er en ren race mælke. Okay. Buk der. Kommer også lige og hilser. Goddag. Ja. Så det må vi se, hvordan det går. Hvad er det for et system, du har lavet her? Ja, det er for. Har du en vandtank? Ja, der samler vi vand fra tagranden, som vi har ikke så været brug af. Ja. Nu skal hente det helt op i brønden. Jamen, det bruger vi især til byggeri, sådan noget vandværk. Så er det gødning, eller hvad det hedder? Så har vi en tank derovre. Okay. Hvad skal det skal samles der, så skal det bruges her. Du kan se bananplantagen her. Så kan det bruges. Så bliver det brugt til at gøde? Ja. Det gødning her, det er faktisk dyrt i Uganda, det er mange varer. Så. Okay. Så det er jo godt.
Men det var sådan set det. Så har vi noget jord rundt omkring, som der skal bygges op på sigt. Men, Og der har vi John. ja, det er så en af de, vi har 2 ansat. John, han er den ene. Han tager sig af 5 forældreløse børn. Før han arbejdede her, var han arbejdsløs. Så nu har vi givet ham et job. Han skal have ca. 200 kroner i måneden. Så det er billigt, kan vi sige, for os, men for ham er det godt, fordi før der fik han ingenting. Og det er Ponciano, altså. Det er vores manager. Vores manager. Og stressleder. Hallo, Ponciano. Så ja, har du nogle spørgsmål til professoren? Nej, jeg synes, det ser godt ud. Det er en rigtig god begyndelse, det her. Så Tak for det. en anden gang skal vi filme noget mere, når vi arbejder, tror jeg. Men konen siger farvel og tak her fra Kommersinde Farm. Tak fordi I lyttede med. Vi ses til næste udsendelse.